Velkommen til vores how-to. Vi vil vise, hvordan man laver en pH-måling, eller en pH-log, som er pH-måling over længere tid. Til en pH-log skal man bruge en pH-måler, et kalibreringsvæske på 4 pH, en kalibreringsvæske på 7 pH, demineraliseret vand til afvaskning af pH-måleren, og derfor er det meget smart at have et wasteglas, som bare er til det overskydende. Derudover skal vi bruge til vores projekt en varmeplade til vores prøve, og det er fordi vi skal måle på fermenteringen i mælk, og derfor skal det varmes op til 42 grader. Derfor har vi også en temperaturmåler i, så varmepladen selv sørger for at regulere temperaturen i prøven. Og til sidst skal man bruge en computer. Når nu vi kører det over computeren, er det ekstremt vigtigt at tage netstikket ud hen over natten, for ellers så slukker computeren. Først åbner man Capstone. Så går man ind i den, der hedder den her. Nu skal vi så til at kalibrere vores pH-måler. Derfor trykker man ind på Calibration og trykker Next. Next, og sørger for, at den står på den her med 2 punkter. Og så tager vi så vores pH-måler, skyller den af i vores wasteglas og propper den i den med 4. Så kan man så se på computeren, at den har målt pH'en i kalibreringsvæsken, og så sætter man så den. Så trykker man Next, og igen skyller vi af i wasteglas. Så sætter vi den ned i kalibreringsvæsken med en pH på 7. Og sætter den som standard. Og Next. Og så er vi færdige med at kalibrere. Indstille den her computer til at måle vores pH på vores prøve hver 10 minut. Og det gøres ved, at man her vælger pH og tid. Og gør det samme herover, vælger pH op af y-aksen og tid ud af x-aksen. Skriver vi lige, hvad den skal hedde. Og så skriver vi bare pH-måling mælk. Og det samme gør vi hernede. Så sætter vi den til, hvor ofte vi gerne vil have den til at måle. Og der har vi så valgt 10 minutter, fordi ellers får man rigtig mange prøver. Og så er den sådan set klar til at komme, pH-sensoren er klar til at komme ned i vores mælk. Således. Og så for at sætte den i gang, så trykker man på den røde. Og så kører den. Så har vi så snydt lidt og taget vores egen pH-log, og her kan man så se, at den har stået i 27 timer og 10 minutter. Der har vi så fået 164 målinger ud af, og en fin graf herover, der viser, at pH'en falder.